Hej og velkommen til min kanal. Og i dag er vi klar. Hej. Vi ved faktisk ikke helt, om den her video den bliver uploadet for TikTok. Hvor er dine ting den der? De der. Har du puttet dem? Den tror jeg. Det er fordi klar, hun har stået med. Det har puttet i min taske. Nå, men ellers jeg skal i hvert fald lave en challenge. Det er Vi skal lave en challenge i dag, hvor jeg lægger mig på klar, uden jeg har lukket øjnene, ikke også? Og der er ikke noget snyd i dem, så jeg har lukket øjnene. Det bliver bare helt... Oh my god. Det bliver men bare ikke helt med mascara, ikke med... Nej, ikke når du skal lukke øjnene. Det vil ikke gå godt. Nej. Nå, men jeg begynder bare... Tror du ikke, det vil være godt, hvis vi tager noget for din øje? Nå, for jeg kigger ikke. Okay. Vi har den her. Dark Blonde Cosmetics, og jeg ved, den er for normal. Den har vi i hvert fald, den skal vi bruge. Og så skal vi bruge... Romeo and July. Den skal vi bruge. Elf, det er bare en for Elf Powder Brush, og det er bare en pudervask. Det er mega nice. Ja, min yndlingsbørste. Så skal vi bruge den her lille snut her, som jeg fik i gave sådan for Mange år siden. 1-2 år siden, tror jeg. Hvorfor det er bare ligger sådan, der selvklæde i din make-up-kasse? Jeg ved det ikke. Og så... Nej, klar. Nej. Hvorfor? Nej. Giv mig. Nej. Må jeg ikke sidde og lege med lille klum? Nej, fy her. Hvorfor? Nu laver vi YouTube-video, klar. Så så har vi en læbestift. Der er i mat. Ja, som man kan se. Og i 02. Så jeg ved faktisk ikke rigtig, hvor den er fra. Jeg tror faktisk, den er for normal, hvis jeg skal være ærlig. Nå, men det er i hvert fald det, vi skal bruge. Vi har ikke særlig meget, men... Ja. Godt, jeg begynder bare. Okay. Jeg råder lige... Nej, jeg ved alligevel godt, hvad der er. Så du er nødt til at sige, hvor du sidder, fordi det her det er altså meget... Jeg gør altså lige sådan her. For jeg er fucking mange, for jeg kommer ud over det hele. Godt så. Sig lige, hvor du sidder. Okay, jeg følger lige det. Hvor er du? Okay. Så tager vi lige på en kinder. Det er rigtig beautiful. Lidt på panden også. På øjnene. Lidt over det hele faktisk. Ja. Skal vi lige bruge noget? Og så, jeg skal bruge en børste den her. Det bliver lidt til det bliver sådan noget til. Jeg kan ikke lige sådan noget med åben låg. Det kan jeg bare ikke. Nu tager jeg bare den her. Jeg ved ikke, hvad det for en farve det er. Det må jeg sige. Hvad gør den? Ej, det bliver så flot det her. Ej, jeg kan godt lide det. Jeg kan godt lide det look, tror jeg faktisk. Det ender med mega flot. Mangler kun lipgløssen. Nej, det er den er måske... Jeg ved noget, jo. Du må ikke... Hvor langt er den op? Okay. Kom så. Ej, du bliver så flot. Klar. Jeg skal lige se det. Jeg tror bare, vi stopper. Farvel, og vi ses i næste video.